Jeg hedder Jonas, jeg er 28 år gammel, og dengang jeg var 20 år gammel, var jeg ude for en trafikulykke, der ændrede mit liv fuldstændig. De konsekvenser, ulykken har haft for mig, har blandt andet været, at selvfølgelig har jeg mistet det meste af min førlighed. Jeg er sikker trafikambassadør af den grund, at jeg kan være med til at redde et ungt menneskes liv eller førlighed. Jeg er ude at løbe og styrketræne 3-4 gange i ugen. Og jeg havde det rigtig godt med at være i god form. Det var vigtigt for mig. Eleverne reagerer ved at være som regel meget lydhøre og virker meget interesserede. Og der står vi så 5 gutter ude foran bilen. Snakker om, hvem der mener, han er mindst fuld. Er der en, der føler, at han er i stand til at køre bilen? Og der var så en af mine bekendte, som var lidt ældre, end vi andre var. Og han havde før kørt bil i påvirket tilstand. Og da vi så kører ud af en øde landevej med 150 km i timen, i en blød venstrekurve, så kommer man lidt for langt ud i rabatten. Den laver kolbøtter hen over vejen og standser først 35 meter inde på marken på den anden side. Vi ryger alle 3 ud af bilen, og jeg sad på passagersædet foran. Mit ryglæn brækker bagover, og jeg ryger ud af bagruden og rammer asfalten. Så brækker jeg nakken, som gør, at jeg er lam her fra brystet ned. Så får jeg blødninger på leveren. Det er genoplevet 3 gange på ulykkesstedet. Efter de har fået liv i mig, så bliver jeg kørt til Tønder sygehus. Hvis mine forældre skulle nå at se mig i live, så skulle de være i Tønder rimelig hurtigt. Men de spørger så, jamen, hvad skal der ske med ham? Hvad kan I gøre for ham? Og det de så får at vide, det er, at det bedste, de nok kunne gøre på det tidspunkt, det var at sætte sig ned ved min borger og tage afsked. Det var lægernes bedste vurdering af, hvad der skulle ske med mig. Han dør. Jeres søn dør snart. Det, som skolernes elever kan få ud af et besøg som mig, er, at mange af deres elever vil opleve deres liv på samme måde som mit i forhold til min historie. De vil prøve nogle af de samme ting og havne i nogle af de samme situationer. Og der vil de måske kunne bruge mit foredrag til at træffe et bedre valg, end jeg gjorde.